Hej alle sammen, og velkommen tilbage til Learn Danish with Isaac. I dag der skal vi se lidt på en person, som kan være meget inspirerende for jer, som er i gang med at lære dansk. Og før vi begynder, så vil jeg sige, at hvis I godt kan lide kanalen, må I meget gerne huske at like eller subscribe. Men jeg vil fortælle jer lidt om grevinde Alexandra. Og måske så er der mange af jer, som kender dronning Mary. Forhåbentlig. Det er vores dronning i Danmark. Men før dronning Mary var der en anden royal kvinde, som stjal danskernes hjerte. Og det var grevinde Alexandra, som dengang hed prinsesse Alexandra. Og i denne video, så vil jeg fortælle jer lidt med afsæt i denne artikel. Så vil jeg fortælle jer lidt om grevinde Alexandra, og hvorfor at hun kan være en inspirerende person for jer, som er i gang med at lære dansk. Så lad os læse denne artikel sammen. Så titlen på artiklen er, som I kan se her, Grevinde Alexandras 30 år som dansker. Fra populær prinsesse til grevinde på Instagram. Og måske så kender I det her ord prinsesse, men det kan være, at I siger grevinde. Hvad er det? Grevinde, det betyder countess. Countess. Så det er ikke prinsesse, men det er countess, som er en anden titel. Okay, så der står her, i 30 år har Alexandra været en fast del af Danmark, og nu fortæller hun om rejsen fra prinsesse til grevinde og videre ud på Instagram. Så hun har været 30 år i Danmark. Okay, så lad os prøve at se. Det er et lille interview med hende, hvor at I kan få en idé om, hvem hun er. Så, her står der, at det er prinsesse Alexandra, eller grevinde Alexandra, som siger, jeg er dansker, og nu skal jeg heldigvis ikke sige det mere. I starten spurgte folk ofte, om jeg kunne finde på at rejse hjem igen. Men jeg er jo hjemme, og nu spørger folk aldrig om det mere, siger grevinden og griner. Så her på engelsk vil vi sige, I am a Dane, and now luckily, I don't have to say it anymore. In the start or in the beginning, people asked often whether I could, and then we have this expression, finde på. And finde på, det betyder whether I could think of rejse hjem igen, think of traveling home again, whether I ever thought of this. Men jeg er jo hjemme, but I am. And then this you means as you know. And hvis du vil vide mere om dette ord, så vil jeg anbefale mine videoer om grammatik. But I am, as you know, home. And now people ask, never, people never ask about it anymore, siger grevinden og griner. Says the countess and laughs. Så vi kan se et foto af hende her med prins Joachim. Og de blev gift altså for cirka 30 år siden. Og det er meget interessant, fordi hun var den første prinsesse, som kom fra Hongkong. Og hun mødte prins Joachim i Hongkong til en middag. Og prins Joachim, hvis I ikke kender ham, han er selvfølgelig bror til kong Frederik. Og han er meget interesseret i ting som for eksempel militæret. Men vi kan se her, der er de på til deres bryllupsfest i 1995. Så hvorfor er Alexandra inspirerende for dig, hvis du er i gang med at lære dansk? Hun er inspirerende for dig, fordi at hun selv
lærte dansk, da hun kom til Danmark for 30 år siden, og efter kun at have været i Danmark i 6 måneder, så stillede hun sig foran rigtig mange mennesker, og så holdt hun en tale på dansk. Og lad os høre lidt af denne tale. Dette er min første tale på dansk, og jeg håber ikke, det bliver min sidste. Det må have lidt tålmodighed med mig. Det har været vigtigt for mig at holde det netop her, fordi Schackenborg bliver vores nye hjem, og det glæder jeg mig meget til. Den bryllupsgave, vi har fået i dag, overstiger langt vores vildeste fantasi. Alt det, der er lavet her, er fantastisk. Det hele vi aldrig kunne klare selv. Men der lykkedes på bare et par måneder, takket være et helt lands gavmildhed. Jeg kan ikke sige, hvor rørt jeg er. Mange venlige mennesker har budt mig velkommen til mit nye land, Danmark, og til min nye hjemegn, Sønderjylland. Jeg kender dem ikke alle personligt endnu, men jeg føler, at de er mine venner allerede. For alt dette siger jeg tak af hele mit hjerte. Tak. Ja, så det er hendes tale. Og I skal huske, at Alexandra, hun har kun været i Danmark i 6 måneder, når hun holder denne tale. Og i artiklen, der skriver journalisten, og journalistens navn er Søren Kragelund. Og Søren Kragelund, han skriver om, hvordan at Alexandra, der var mange danskere, som var en lille smule skeptiske, fordi det var en kvinde, som kom fra et andet land, og som de tænkte, kan hun godt forstå de danske værdier og den danske kultur. Men efter hun holdt denne tale, som vi lige har set, så blev hun den mest populære person i hele kongehuset. Selvfølgelig måske på nær dronning Margrethe. Men hun blev super populær på denne tale. Og det var alt sammen fordi, at danskerne blev så glade, fordi at hun talte dansk. Og det er inspiration til jer. Fordi måske føler I, at det kan være svært, når man er i Danmark, at danskere, de ligesom 100% kan acceptere en, men det vil være meget nemmere for jer, hvis I prøver at tale dansk. Og det er okay, hvis I laver en fejl eller 2. Vi kan se, at Alexandra laver også en lille fejl i talen, men talen er stadig super god. Så det er okay at lave fejl. Så det er jeres inspiration. Det er, ligesom prinsesse Alexandra dengang, i dag grevinde Alexandra, så skal I prøve ikke bare at lære dansk, men at bruge dansk. Så tusind tak for at se med i denne video, og vi ses i næste video.